Det var en helt almindelig arbejdsdag, da Bader og en af vores faste kunder, Davis, spørger mig, om jeg ikke kan hjælpe dem med en lille ting. Jeg skulle stå vagt, mens Bader forsøgte at låse sig ind i et hus for at stjæle et par ting eller to. Jamen, det lød da meget simpelt. Ah. Jeg fucking kørte ind i min bil begge to, mand, nu. Sorry, mand. Bader er lige over at lave noget mad. Skal vi sgu dover eller hvad? Jamen, hvor vil du gøre det henne? Kenneth Skorsby, der gør det. Bader havde en plan, sagde han, så vi er lige nødt til at vente på ham. Okay, det gør vi. 10-4. Hvor skulle jeg folk, de ser mig sådan her bedre? Du skal jo spørge, vi er kunder. Jamen, det er sgu da derfor, jeg tog bagvejen. Det er jo smart. Kan du have hjælp? Du må godt lave nogle fritter. Okay. Jeg er kraftedt med husk, mand. Hvad fanden sker der derinde? Der kommer en anden og lusker rundt, mand. Er du okay, burger, mand, eller hvad? Ja. Okay, fair nok. Ja, det skal du ikke lægge mærke til, bare roligt. Han har ikke set mig, vel, har han? Ja, okay, mand, det skulle jeg ordentligt. Jeg tænkte bare, at han lå og luskede lidt rundt. Det så lidt mistænkt. Du har ikke set ham, han er der ikke. Men det må vi jo betale. Skal jeg bare swipe kortet, eller hvad? Den er klar til dig nu. Men skulle vi så ikke lige se, om der ligger noget? Der ligger sgu en blinde mail der, mand. Så swiper vi sgu lige kortet engang. Sådan der, Bader. Tak. Det er sgu mig, der takker, du. Nå, vil du have din pose? Ej, ved du hvad, jeg spiser det med det samme, så hvis du bare sælger det på bakken, så er det sgu fint nok, mand. Jeg læste ud igen bedre. Yes, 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 yes. Hvad så? Hvor fanden er I kørt hen, mand? Jeg skal lige overhente min bil, jo. Åh, okay, det er ved garagen ved siden af. Det er over ved, hvad det hedder, Alta Street. Åh, ja, okay, så kommer jeg derhen. Jordan, vi ses. Ja, hej. Hej. Lockpick, Max. Nej, jeg har sgu da ikke. Oh my god. Jeg har også brugt sit selv. Hvad fanden? Ja, jeg troede, jeg havde bedre havde en. Bedre troede, hello, jeg bedre. Havde en. Ja, hvad så, Max? Det er fordi, at Davis, han vil misforstå en anden. Men har du en lockpick, vi kan købe? Jamen, jeg har sgu ikke nogen. Nå, for helvede. Vi er nødt til at få fat i H&M, så. Ja, okay. Nej, jeg har sgu ikke nogen. Vi må lige prøve at skrive til ham. Eller så. Fordi jeg ved, Barbara har også nogen. Okay. Ja, Davis er lige kørt op til auto eller kan Anders for at se, om Barbara havde nogen. Ja, okay. Vil vi bare vente her så, eller hvad? Ja, vi skal lige deroppe af, fordi han mangler åbenbart $200. Nå, okay. Så kommer vi. Det er ikke planlagt der, jo. Jo, det er totalt planlagt. Det er ikke planlagt en skid, du. Så vi er enige om, at jeg holder vagt. Jeg skal lige ja, præcis. Det kan vi godt. Okay. Hvis du bliver ved med det der bedre, gider du godt lade være? Det er sådan noget, du skal vente af med bedre. Ja, det må jeg. Vi har ikke rigtig fået en lockpick, så der er ikke rigtig, vi har ikke rigtig gjort noget. Så kører jeg så ind og skifter mit tøj igen. Jeg kan ikke lide at gå i det her. Ja, det er orden. Det er orden. Vi ses. Kajorden fast. Der fløj op over forhånden der, og så blev hvorfor? Det stoppet. Hvorfor? Mod en bajbader, jeg forstår det ikke. Det var dig selv, der startede. Jeg blev stoppet. Hvad sker der, mand? Dig startede. Og der er ingen inden det her, jeg skal lige have for meget gud. Kan I så ikke lige, kan I så ikke gå værd til sit mig? Nej. Vi er bedst, vi har noget væk deroppe. Fordi andre kunder, jeg tænker, de bliver skræmt lidt væk af I to. Jeg står og råber lidt af hinanden. Ja, bader han slår. Ja, det så jeg godt. Du slår. Jeg tænkte, vi smutter bare. Kom. Det var ham, jeg startede. Jeg stopper ikke, gutter. Det var dig, der startede. Pyy, Mark, du skal ikke hele tiden. Det er dig, der starter, Bader. Hvordan? Hvor han den første gang, du ringede? Jeg havde jo også en aftale med ham, jo. Han tager sgu ikke telefonen, når vi skriver eller ringer, eller noget som helst. Hvad, har I ikke skjult nummer på, skulle jeg til at sige? Fordi hvis han, hvis han ikke gider at tage den, før han ser det, ja. Det kunne være, man skulle prøve det, jo. Det gider han bare ikke. Han er bare mærkeligt. Åh, for sandt. Ja, sådan er det jo, mand. Nå, det kostede mig lige $1,500 ekstra for den reparerede, mand. Hold kæft, nogle meget shiny panser der. Hvorfor det? I total enige, mand. Ja, fordi den var helt smadret, mand. Så jeg kørte jo stille og roligt. Jeg ved ikke, om I så, men jeg kunne ikke køle hjem. Den hang jo op over forhånden. Så jeg lå og kiggede ned mellem den sprække, der lige mellem toppen og bag, eller bunden og bag forhånden der. Så det mente de åbenbart, det var uhensigtsmægt at køre i den tilstand med bilen, så. Jamen, man kan sgu da sige, det der, det er ikke i orden, i stedet for at starte med at give en bøde, mand.
Jamen det tror faktisk også, at det var det, de var til, men så kom hende der med det pagehår, hende den, hvad skulle hun hedder, men hende med det lys pagehår. Ja, med det var... lys stod, ej. Ja, hende der kom der og spurgte, om I havde et problem med hinanden, eller hvad det var. Forfærdeligt at høre på. Ja, jeg kan sgu ikke gøre så meget ved det, jeg gider ikke stå og diskutere med lad dem for sådan nogle småpenge. Lad bare være herpenge, for jeg kører i et løb. Oh my god, står han lige derinde, seriøst? Hvor han? Han er lige der. Han lige, hvor han kom hen fra? Derop. Den er bagdøren. Bare, vi skal bruge en mere. En nier. Jeg kan da se Joe. Hej min ven. Hvad så er man der? Mit svin det holder altså hernede bagved, fordi jeg kunne sgu ikke køre længere før jeg blev stoppet. Hvad sker der for? Han gider ikke snakke med os. Ved det ikke, mand. Er der totalt mærkeligt? Det var hende der med det hvide hår. Hun sagde også til mig, at jeg havde fået dine bukser op. Det skulle hun sgu da ikke bestemme, mand. Det skal hun faktisk slet ikke bestemme. Ej, nu gjorde du fandme igen, bader. Hvad er der kommer kraftedet med her? Du må ikke slå på folk, før du har fået lov. Det gør man sgu da ikke. Jeg var sgu da ikke bare hen til hende og give et slag i hovedet. Prøv at tænk, hvis jeg gik hen til hende der politibetjenten, bare strak hende i losing. Hvad er der galt med den? Det ved jeg ikke, altså. Du skiftede bagpåfangeren ud med en eller anden, der er helt krøllet, altså. Ja, ja, men det er, hvad jeg har, altså. Den er da ren i lakken, men den er da ikke helt straight i hvert fald. Tony heller ikke helt straight. Nej, det... Nej, det er du ikke ment. Ej, det er du ikke ment. Ej, hver gang det mener, at du skulle fikse et eller andet, så springer det hele bare i luften. Baba, jeg skal lige høre dig om noget. Hvad så, Mjøen? Har du tid til at sætte det der på nu? Det har jeg da i hvert fald. Jamen, så vil jeg lige smutte hen og hæve. Sagde du ikke, du skal have det kontant? Jo, lige kontanter. Ingen onkler. Kontanter. Aha. Og det var hvad? Du griner bare, mand. Ja, tak. Det var hvad? Hvor meget? 13 er de lange. Den skal også gerne kunne fyre nitros af, jo. Ja. Jamen, det venter jeg sgu lige med at prøve så. Ja, okay. Det kan du så bare være selv om så, hvis det skal være på den måde. Jamen, det er bare fordi, det er rimelig dyrt, du ved. Ja, det er det. Jeg skal også lige have fat i leverandøren og sige, så må vi have nogen. For det første skal det virke, og for det første skal det andet skal det være lige en smule billigere. Jamen, du kan brede fire, så skal du have nogle mindre nosser. Ah, så bliver han så sur, når man snakker om sådan hans nosser. Okay. Ja, yeah. Og du må lige ud og prøve det, Max. Jamen, det vil jeg gøre, du. Ja, tak for det. Kom, giv mig lige en tilbagemelding, om det er noget, der duer. Jamen, det vil jeg gøre. Ja. Hils. Piger eller hvad? Ja, kun kvinder. Okay. Du har lavet damer. Altid. Jeg laver ikke en skid. Ja, jo. Hey, bedre. Hvor lang tid skal vi sige? Hvor lang tid går der, tror du? Altså, ikke så lang tid. Klokken er snart 20. Jamen, så siger jeg tilbage lige om 3 minutter eller sådan noget, så kører jeg ned til Kanana. Yes, yes. Godt. Hej. Hej. Ja, Max, det er altså nu, det sker. Okay, det er i orden. Det er i orden, hej Max. Vi så... begynder at køre derned, og så kigger vi lige, om der er noget dernede. Jamen, jeg følger med, vent. Yes, yes. Ja, det er i orden. Du skal lige komme og hjælpe bader, han kan ikke finde ud af det. Jamen, hvad skal jeg hjælpe med, mand? Du skal sidde og snakke med Happy Mensch. Altså, vil du prøve at gøre åbent, eller hvad? Nej, jeg skal fandme ikke gøre det igen, mand. Er du klar over det røgpuleri, jeg fik i fængselet, mand? Okay, så prøv at hjælpe ham. Snak med ham. Okay, det du gør, det er, at du bruger højre hånd til det der, til den ene ting. Jeg tror, det er den lille lockpick der. Yes, lige præcis. Så skal du til at passe, sådan at det går i hak med hinanden. Og hvis det er, at du møder modstand, så giv endelig slip. Okay. $20 på, at han ikke kan klare den. Det skal nok gå. Jeg har klaret den. Har du klaret den? Ja, ja. Ja, jamen, så skal du bare... Her, så går der ind i huset. Sådan. Så hører jeg efter. Der kommer police. Det er rigtigt, om han var ved at smadre en hund. Shit. Bare en mand. Jamen, hvis der er en mand, og han har hørt ham, så kan det være, at han går rundt. Så skal han også slå ham ned. Lige om, at de ting, du finder, når du splitter, ikke også? Godt bedre. Vi ses, smukke. Hej. Der er sirener. Politi for helvede. Der er sirener, mand. Det kommer ud for helvede.
Det er her endnu. Ja, du har ikke noget sådan ulovligt på dig, vel? Har noget, der er klokpæk. Er han på, var han på vej ud, eller hvad? Det var ligesom, at de kørte væk. Okay. Jeg er ude. Jamen, hvordan fanden så de ham? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke svare dig på. Kom tilbage hertil, fordi jeg er overhovedet ikke i nærhed. Der er ikke en skid, man. Bare kom herned, så smider vi den der lockpick. Det ved jeg ikke. Bare kom herned og hygge start med os. Og arbejde foran dig. Vi ses nede i Burgershot. Jamen, hvad så? Prøver I så igen senere, eller hvad? Ja, vi skal have fundet nogle metoder, der er penge på i hvert fald, fordi vi er rimelig fattige begge to. Det er ikke rigtig noget, så det er pissegodt, det er. Det går godt. Det er nu meget hyggeligt, og politiet kommer bedre, og så står jeg bare og hygger mig og sådan noget. Ja. Det er meget hyggeligt. Det er fandme en skam, at politiet er så hurtigt. Ja, men så skal vi bare være et eller andet sted som Valido. Vi tager til Valido! Jamen det er det. Der har politiet sgu da ikke en chance. Det er heller ikke deres stadion, det er jo BSSO jo. Ja, ja. PBSO. Men I kan jo også, I kan også med, hvad det hedder, det der kasseapparater. Åh oh, nej. Ja. Godt, drenge. Hey. Kan du, kender du godt bedre? Har du hans nummer? Nej. Har du ikke hans nummer? Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Mark, kender du en, der hedder bedre? Det gør han heller ikke. Jeg ved, I kender ham. Det, nej, det han arbejder her, det er som I gør. Du så ham, eller? Er det sandt? Er det ikke sandt? Jeg ved det ikke. Mester, altså, jeg ved, du kender ham. Du kan lige så godt fortælle mig det nu, ellers så... Sandt, er det ikke sandt? Så bliver du sigtet for medskyld i flugt fra indbrud. Det gør du bare, hvis du beviser. Jeg har beviser på, at du kender bedre. Ja, hvor de beviser så henne? Jeg har jeg fra Kornane. Kan du huske den? Hey, så du har simpelthen taget bedre billeder på et privat ejendom, okay? Nej, jeg har webcam. Simpelthen webcam? Hvorfor har du GoPro i røven, eller hvad? Nej, jeg har lige på min vest. På din vest, så det er et bodycam, du har. Ja. Altså, bedre, han kunne ikke finde på at gøre sådan noget der. Hvad er det, I snakker om? Hvorfor, hvad skal I bruge? Jeg har ikke været sammen med bedre længe. Okay, indrømmelse. Det kender jeg ham. Jeg har ikke været sammen med ham længe. Jeg har kørt rundt med Max. Skrev, vi skulle bruge det med Burgershot. Du har hans nummer, har du ikke? Nej, jeg har Max's nummer. Har du, Max, har du hans nummer? Nej, bedres nummer? Nej, jeg har H&M's nummer. Jeg har Max's nummer, og jeg har... Du ved godt, det vil være ulovligt at lyve for os lige nu, ikke? Jeg lyver sgu ikke, mand. Jeg lyver aldrig. Når vi får fanget bedres, så kommer vi til at gå igennem hans ting, det er helt sikkert. Det er gerne. Finder jeg Max, eller hvad er dit navn her? Med mig? Og ham blandt her. Jeg hedder Davis. Så finder jeg enten Davis eller Max i mobilen, så ringer jeg til dem, og hvis jeg ved ud af det er jer to, så tager jeg altså for at lyve over for politiet. Jeg kan sgu da ikke gøre for, hvis han har mit nummer. Åh. Vi spurgte dig, om du havde hans nummer. Det har jeg sgu da ikke. Jeg har dit nummer. Men han kan da sagtens have mit nummer uden at jeg har hans. Kan du kende mig på Burgershot om 2 timer, jeg står lige og stiger med politiet? Altså mit nummer, det står jo inde på den der liste, der er inde på arbejdet der. Men der er bedre, jeg ikke skrevet sit eget nummer, fordi at... Ja, han skrev det til at starte med, men man kunne ikke se, hvad der stod. Det var bare sådan noget krusetulo. Jeg kan da ikke så god til at skrive. Hvad vil de med bedre? Det er fordi, de så op. Ja, hold nu kæft, mand. Det var bare, hvis de kunne høre os. Ja. Kom, baglokalet og snak. Åh, der er der sgu. Du skal have en fed sport, ikke, hva'? Jamen, jeg bliver nødt til at skifte tøj, jo. Shit, mand. Politiet sagde til os. Gå ind i baglokalet og snak. Ja, det er nok en god idé. Ja, hvis det er, I ikke har nummeret på ham, der er bedre, så kommer I fængslet og alt muligt pislort. Hvad så, Max? Nu skal du høre, det er sådan, at bedre har det svært at komme til at kigge ind af et hus, der måske ikke helt var låst. Coke? Ja. Og så så politiet det, men bedre han nåede at stikke af, og så, så kom de herned til Burgershot og sagde, at... Hey, har I bedre nummer her og der? Og okay. Så det er bare, hvis de kontakter dig, så har jeg sagt til dem, at bedre han har skrevet sit nummer hernede, men det er med krydseduler, så man kan ikke læse, hvad der står. Hvorfor sagde du? Jamen altså. Så har du bare smidt den videre til mig? Nej, overhovedet ikke. Så de ved, at det er bedre, eller hvad? Jamen, jeg tror, de så det var ham. Han er jo også nærmest selvlysende, ikke? Det kan jeg ikke komme fra. Men det var bare lige, hvis nu politiet kommer og siger til dig, at hey,
Har du et bedre nummer eller sådan et eller andet? Så skal jeg bare lade som om jeg ikke har det. Ja, og du kan bare give den samme historie der med, han har skrevet det hernede, men det er krydset duller, så man kan ikke læse, hvad der står. Så, ja. Du skal sgu ikke være inde i køkkenet. Jamen, så går jeg igen. Ja. Hvad laver du inde i køkkenet, mand? Du lukker bare sgu da selv ind, mand. What? Du har været over disken. I lukker bare sgu da selv ind. Du stopper ikke, fandme. Hvad fanden er han snakker om? Jeg er energi. Sin tus caderas, no puedo cantar. Sin tus caderas, no puedo gozar. Sin tus caderas y movimiento, mi ritmo y música va a parar. Sin tu cadera.